Så vi kan forvente, at de kommer ud og giver alt, hvad de har, og skal vise, hvad de kan foran publikum i deres første betydende kamp. Og så er det bare nogle kvalitetsspillere, som også har haft en rigtig god karriere tidligere hen. Haft nogle gode præstationer i andre lande, så jeg forventer rigtig meget af de amerikanske og danske spillere. Og så kan vi se nu, at vi er faktisk ved at være klar til en præsentation af de to hold. Og ganske som sædvanligt, så starter vi jo selvfølgelig med gæsterne fra Leicester Riders, hvorefter vi får Bakken Bears på banen. Og således kom vi igennem Leicesters starting lineup, og så skal vi have gang i halen, fordi nu kommer Bakken Bears på banen. Takfast klapsalver fik vi nu præsenteret Bakken Bears, og også en hyldest til
den mangeårige profil i Bakken Bears, Nikolaj Iversen. Velfortjent, Mads. Ja, meget. Han har gjort sindssygt meget, ikke kun for Bakken Bears, hvor han har også spillet en del år efterhånden, men altså han har gjort så meget for dansk basket at være en kulturbærer. Så det er helt berettigt, at han får den her ros og de her roser og klapsalver fra publikum. Og nu har vi jo ikke indtil nu snakket så forfærdeligt meget om dagens gæster fra Leicester Riders, så jeg tænker, vi lige skal kigge lidt nærmere på dem. Det er jo et hold, der er under ledelse på banen i hvert fald af en velkendt herre fra dansk basket i sidste sæson, Connor Washington, som spillede i Team Fogh Næstved. Jeg ved, du har set ham en del, Mads, i sidste sæson også. Hvad er det for en spiller, de har fået ind der, Leicester? Jamen, Connor Washington, han er en rigtig dygtig spiller, det skal der ikke være tvivl om. Han er en quick trigger. Han tager det skud, han egentlig har lyst til, og når han først har ramt det på skud, jamen, så er han selvtillid højere, så kan han altså godt brænde rigtig varm og gøre ind på modstanderen. Og ellers, hvad er det så for nogle spillere, du tænker, vi skal lægge mærke til? Vi kan jo starte med DeAndre Burnett, som var en af de spillere, der i hvert fald holdt Leicester inde i den første kamp. Scorede 24 point og var jo egentlig medvirkende til, at Leicester stadig har noget at spille for i den kamp her. Havde det ikke været for ham, så kunne det godt have set rigtig sort ud. Men, han holdt dem altså inde i opgøret, og især i fjerde periode betød han rigtig meget for dem. Og et af kendetegnene ved Leicester-holdet var jo også, som vi kunne høre fra Bakken Bears assistent, at de giver ikke op. Altså det er noget, vi ellers har set i de europæiske turneringer, dem Bakken Bears har været overlegne, at nogle af modstanderne har slået lidt op i banen, og det er vel også noget af det, Bakken Bears skal være ekstra opmærksom på i dag. Ja, helt sikkert. 13 point, som sagt, det er ikke særlig meget, og hvis Leicester først får tur i den, jamen selvom Bakken Bears får med 10 point, så kan det altså lynhurtigt gå den anden vej. Og så kan det lige pludselig se skidt ud på Bakken, men lad os nu se, hvordan kampen forløber. Jeg er sikker på, at vi nok skal få en rigtig god kamp at se her. Og nu er vi ikke lang tid fra at få fløjtet kampen op. Kampens dommer er så småt ind på vej ind på banen med kampbolden, og spillerne har fået trøjerne af. Hvis vi lige skal tage Bakken Bears startopstilling først. Ja, jamen vi har Tobin Carberry, Tyler Ungway, Ryan Evans, Darko Jukic, og så forsvarsankeret Michel Huf, som også spillede fuldstændig fremragende i første kamp og havde tre blocks i første halvleg. Og var også klart medvirkende til, at Bears de gjorde det så godt, som de gjorde i hvert fald defensivt. Og så trak han en masse fejl offensivt også, som de kunne slet ikke styre ham Leicester under kurven. Så rigtig vigtig spiller for dem. Og for gæsterne, der har vi jo så Burnett i et nyt nummer i dag, kan vi se. Ja, med nummer 2. Det har de valgt at ændre. Og ellers så har vi Ramel Lassell på banen. Vi har Trayvon Wright, Andy Thompson og Art Holder, ser det ud til, at det er. Lige præcis. Den sidste er. Også en rigtig spiller, der gjorde det rigtig fint i første kamp. Også en rigtig hårdt spillende fyr. Kæmper altid efter om eneste bold. Sådan så det i hvert fald ud i første opgør. Yes. Så det her, det skal nok blive en fornøjelse at være vidne til, er jeg sikker på. Det håber vi. Vi er meget tæt på nu at få sat gang i opgøret. Og første quarter der med Michel Juf og Trayvon Wright hopper om bolden. Og med det får vi sat gang i kampen. Leicester Riders for possession ved Lassell. Ja, så må vi se, hvordan de starter ud her. Om de fortsætter den taktik, de kørte med i første kamp, hvor de ville egentlig rigtig gerne inside, men havde svært ved at få skudt omkring Juf her. Så her. Det virker også til, at Bakken Bears får startet ganske fint forsvarsmæssigt. Den bliver stoppet. Jeg kalder Leicester-veje her. Leicester-bold, ja. Nye men fint forsvarsspil af ja, Bakken Bears, der ikke tillader Leicester at komme ind til kur. Nej, de var også blevet meget og rigtig, lykkedes rigtig godt med i første kamp. Især i første halvår, de kunne lukke 35 point ind. Contestet hver eneste skud, de havde Leicester, så Så kommer han til gengæld ind, Trayvon Wright, men overplacerer sit skud, og så har vi Bakken Bears i position for første gang. Ryan Evans her. Og det er altså noget, han rigtig godt kan lide det poster at spille her, hvor han der bliver han godt nok blokket her. Ungway her. Svært skud. Og så har vi igen Lassell, der fører bolden frem hurtigt til Burnett.
der formentlig skal være omdrejningspunkt, men han smider den væk. Og bakken bæres på bolden igen. Lidt hektisk start. Ja, jeg kan godt mærke, det er en kamp med spænding og så videre. De skal lige finde sig selv begge hold her. Men det er altså et spil, Ryan Evans rigtig godt lide. Ofte så driver han baseline, når han får den der i posten. Det er altså et move, han kører rigtig meget på. Og vi ser også allerede her tidligt, det lykkes godt nok ikke for Djufa på fat i bolden, men Michel Djufa er også en center, der ikke er en center i klassisk forstand, eller måske en lidt mere moderne center, der kan stretche banen, som man populært siger. Helt sikkert, han er altså en mand, der kan ramme sit midrange skud. Og for den sags skyld også træeren. Ja, for den sags skyld, han ramte en træer i første kamp også, og han er en trussel nærmest uanset, hvor han er på banen. Vi er kommet igennem de første halvanden minuts penge uden scoring indtil nu. Nogle lidt svære skud og nogle hektiske spillere. Ikke helt et turnover, men Leicester beholder bolden. Ja. Det er lige rettet af. Ja, man kan godt mærke, at begge hold lige skal ind i kampen og se hinanden anden. Skal spillet nok begynde at flyde på et tidspunkt, det er jeg helt sikker på. Og man kan godt se allerede nu, at DeAndre Burnett forsøger en 3'er airballer det. Og Bakken Bæres op ad banen. Det er tydeligt at se, at Bakken Bæres gerne vil have noget tempo på kampen. Ja, altså, det er altid været deres gameplan, og det er jeg også sikker på, at det vil være her i dag. Djufær. Endnu en airballer. Godt forsvarsspil. Ja, masser af hektisk angrebsspil fra starten af. Og så tror jeg, vi får første scoring her. Det gør vi. 2-0 Leicester her for Lascelles. Ramal Lascelles. Der scorer gæsternes første 2 point, ja. Prøver at lægge lidt pres på Bakken Bæres, der spiller så fint ud af det. Og det fik jeg sagt lidt for tidligt. De har fandt fundet lidt på bolden. Midt med en skud her. 2 point mere. Rebom Wright. Der sætter de 2 point, og så er vi altså Leicester foran med 4-0. Ja, det er sjovt. Leicester var jo, havde ikke et eneste tidspunkt i første kamp, hvor de var foran. Så Det gik altså i, den der. Naturen fordunket her for Darko. Der kunne Jukic der. Det desværre ikke lov til, og hvem vi gerne hopper altså op, hopper vil have op. Det her tilskuerne i hallen. Hopper altså op og rammer loftet næsten, og dykker ned i kurven igen. En bakbold i siden her. Nu skal Bakken Bæres jo nok formentlig forsøge at få sat et lidt mere organiseret angreb. Ja, organiseret. Det bliver Carberry så, her. Ikke til. Carberry er lidt utålmodig. Men Juf, han har kæmpet altså hårdt ind over kurven. Ungway får bolden her. Igen går ind til Juf her. Det er spillet, de godt kan lide. Ongway ligner et fejl, men det bliver ikke Jukic. Dømt. Jukic og rebound fejl. To straffekast til Darko Jukic. Og det var jo også en af de ting, der gjorde sig gældende i den første kamp, at Bakken Bæres jo vandt rebound-kampen ganske stort. Ganske stort, det ser vi jo allerede her. Masser af offensive rebounds. Ja, de har altså nogle store spillere, der er svære at håndtere inden under kurven. Og det er selvfølgelig noget, de skal bruge til at få en masse lidt putback point, og så får vi Bakken Bæres første point, signeret af Darko Jukic. Reducering til 1-4. Og 2-4 her, Darko Jukic rammer begge strafkast. Så fik vi også Bakken Bæres på tavlen, stadigvæk med meget uorganiseret angreb. Ja, det må man sige. Det har været meget kendetegnende for deres preseason. Selvom de har vundet rigtig, rigtig stort i deres kampe, så har det været til tider meget uorganiseret, hvad de har lavet i angrebet. Men det er jo klart, at de er et meget nyt hold, som skal spille sammen her. Og der kommer Ryan Evans her. 2 point. Der bliver løbet stærkt her. Den bliver kastet for langt. Turnover for Leicester. Vi fik altså en udligning fra Bakken Bæres og Ryan Evans, der løber flot op ad gulvet. Masser af tempo. Det er det, de gerne vil. Det er det, de skal gøre. De lever af de her og få de her nemme point her, så jeg er sikker på, at det er også det, vi kommer til at se kampen igennem. Ryan Evans får bolden her igen. Darko Jukic trækker tempoet lidt ud af spillet, vil gerne have sat en screening op af Evans. Lykkes ikke helt. Og så er Mitchell så. Michel Juf ret fri under kurven, får ikke helt fat i den. Tre skud her. Ups, det var lang og skæv. Vi får Leicester i boldbesiddelse i stedet for. Nummer 55, Jarius Holder. Og det er så tydeligt at se, at Leicester gerne vil ind
og penetrere bakkens forsvar, og det lykkedes også her, for trykket en fejl. Ja, de lader sig ikke skræmme med det, der skete i første kamp med Michel Juf. Han fik ramt mange af deres skud med hans lange arme. De prøver altså at gå undsat igen her igen i dag. Og her er det Andy Thompson, som kommer på strafkastlinjen. En fejl begået af, så vidt jeg så, Ryan Evans. Ikke helt ud til. Der kunne Jukic, der får den. Ja, det ser sådan ud. Skruer det første straffekast. Thompson. Altså en rigtig solid skytte. Godt release. Og han ja, rigtig pænt release. Begge straffekast. Lige bolden ind her i bakken. Lester er slet ikke på plads. Oj, der får vi et dunk på Michel Liouf. To nemme point her igen. Lester, de prøver altså med en form for fuldbanepres, og der er tre point, ja. Holder. Og det er altså, selvom vi har snakket om allerede her i begyndelsen, at Bakken Bears gerne vil løbe, så er det jo helt tydeligt også et Lester Riders hold, som er klar på at løbe med Bakken Bears. Ja, klart. De vil jo også gerne have et hjemmepoint. De ved jo godt, at det var nogle svære skud, de fik i første kamp, og det vil de gerne undgå. Endnu en gang to tre skud her. Tre point for Dark Jukic. Og så er der udlignet til 9-9. Og det er altså hans spot på banen, Dark Jukic. Det er altså et af hans yngre spots på banen, der... Vi er halvvejs i første quarter. Helt lige i denne kamp, selvfølgelig med et forspring på 13 point til Bakken Bears. Her hvor Jarius Holder, han trækker en fejl og kommer på straffekastlinjen. Ja, han starter aggressivt her igen i dag. Holder vil gerne ind og trække nogle fejl her. Så får vi altså Connor Washington ind igen her. Og er det Larsson, der også kommer ind for Leicester. Larsson, der var en af dem, der havde store problemer med Michel Liouf første kamp, men lå så altså ikke kyse af, at Liouf har fortsat altså med at kæmpe. Men han kommer altså ind her. Ja, og Connor Washington, som vi jo var inde på i optakten, som vi jo kender fra Danmark, eller nogen selvfølgelig kender fra Danmark fra hans tid i Næstved. Ja. Og de har været skarpe fra straffekastlinjen. Ja, videre. Det var det samme i første kamp, der var de altså også rigtig skarpe. Bakken Bears. Fuld udbytte til Holder, som scorer begge straffekast. Ja, Bakken Bears modsat startede rigtig skidt på linjen i første kamp. Men de gik 1 for 8, eller var det et eller andet i den stil. Så det er selvfølgelig også noget, de skal rette op på her i dag, hvis de har forhåbninger at gå videre her. Og så har vi også fået et par udskiftninger her, hvor vi lige ser Michel Juf i sin klassiske midrange jumper. Ja. Brænder han altså. Får en fejl under kurven. Det er Bakken Bears, der begår fejl, og Ryan Evans. Ja. Okay. Og dermed Lester Bolle. Kommer altså også ud her, for får vi Hayden Dalton ind. Amerikaneren fra Wyoming University. Og som jeg var inde på lige før, så Thomas Lerche og Adam Adarbo også kommet på banen. Lidt mere velkendt lineup, hvis man er vant til at se Bakken Bears fra sidste sæson. Darbo lidt mere kontrollerende point guard end Tobin Carberry, der er lidt. Og der får han altså også ud. Darko Jukic spørger bolden frem, han går mod kurven. Oj, in and out. Men Hayden Dalton med rebounden. Thomas Lerche med 3 point. Går ikke. Det ligner ham ikke at miste den. Nej, det er altså et skud, han ellers godt kan lide det der. Så går det hurtigt den anden vej. LaSalle, en af de Leicester Riders-spillere, som gerne vil sætte tempo. Og der får vi den altså indsat her. Bevarer lige akkurat bolden. Washington, 3 point. Brænder. Får egen rebound. Det er altså også noget, han gjorde i første kamp. Når han brændte et 3-point-skud, så kom han altså ind og fik sin egen rebound. Og der fik vi lige netop syn på sagen i forhold til det, du sagde med, at han tøver ikke med at sende den afsted. Nej, det gør han ikke. Washington. Han tror på sig selv. Godt forsvar her, Thomas Lerche. Og så får vi alligevel kaldt en fejl. Thomas Lerche, der bliver lige lovligt aggressiv på Conor Washington. Han havde ham ellers fanget. Det er han ikke tilfreds med. Han er ikke tilfreds, nej. Der er ikke rigtig nogen i hallen, der forstår, hvad der blev egentlig kaldt for der. Men ikke du mindre, så er der altså kaldt en fejl her. Og Bakken Bears nu allerede 4 holdfejl. Ja. Og dermed straffekast til Leicester resten af quarteret. Ja. Fra nu af i så hvert fald. Så får vi Ryan Martin den her også, i stedet for Michel Juf. Ja, også en af de nye amerikanere. Også en af de nye amerikanere, som også er virkelig kan sende den afsted udefra. Så lige nu har vi altså 5 spillere på banen for Bakken, der virkelig kan sende den afsted. Det er godt reddet, Dark Jukic her. Darbo fører bolden op, pinder Jukic. Den skyder hjørnet, Thor. Han har vist en fod. Thor. Det bliver Thor, markerer dommeren også her. Fint skud her, Darko. Men udligning til 11-11, den bliver godt nok tastet ind som en 3'er her, men dommeren markerer en 2'er. Ja. Så det må vi rette os efter.
Så får vi... Prøv lige at gå inside med Larsson her igen. Larsson på, ja. Får vi Darko igen her. Og hvis man er vant til at se basket, så må man formentlig også synes, at kampen er startet. Vi har slet ikke fået ro på endnu. Altså, nej. Virkelig stærkt. Og der kommer Hen Dalton her. Få af holdene, der sætter angrebene op, selvom Bakken flytter bolden godt her. Endnu en offensiv rebound. Ryan Martin, der er stærkt af Ryan Martin, den nye amerikaner i Bakken Bears. Han gør meget af det samme, som Tony Bishop gjorde for Bakken Bears sidste sæson. Hvis nogen kan huske, hvordan han spillede. Han er altså svær at holde ind under kurven. Også lidt den samme krop. Ja, meget, meget lang arm, bred over skuldrene. Meget svær at holde. Og super atletisk også. Og som vi allerede så nu, så er også masser af energi i det, han foretager under kurven. Ja, meget. Rigtig meget. Det er altså en spiller, der kan skabe problemer for de fleste hold inde under kurven. Og har altså lidt et funky release her. Ja, det er en af de ting, vi sad og lagde mærke til i opvarmningen, at han bruger jo nærmest ikke venstre hånd, når den flytter han altså i det bolden, den kan gå opad. Godt, at det kan være lidt svært at se på billedet, men det er altså ganske effektivt. Ja, det må man sige. Det ser lidt sjovt ud. Det må man sige. Det er også en af de ting, men hvis man er vant til at se basket, der findes jo uendelige releases. Uendelige releases. Leicester på bolden igen. Connor Washington, der er på over for hinanden her. Det er altså spillere, der spillede mod hinanden i slutspillet sidste år. Et velkendt matchup der. Velkendt matchup. Især fordi begge to kom fra bænken for begge deres hold i sidste sæson. Larsson har ikke helt held med sit lille hookshot. Nej, han har ikke haft den bedste start på kampen her. Nu kommer Darko altså. Det er en god screening af Ryan Martin, men det ligner en angrebsfejl, ja. Fejl her. Det bliver lige lovligt. Han kommer ikke til at stå helt stille. Nej. Han bøder sig lidt. Det er det dommer, det er i hvert fald. Og så på trods af holdfejl, så i en offensiv fejl har vi selvfølgelig ikke nogen straffekast. Nej, selvfølgelig ikke. Vi har lidt under 3 minutter tilbage i det her første kvarter. Meget lavt scorende. Ja, det må man sige. 12-11 til Bakken Bears lige i øjeblikket. Det ved jeg ikke, om det Bakken ikke må gøre, det er at komme ud og prøve at forsvare den føring her. De skal stadig ud og være aggressive og spille deres spil. For hvis de først begynder at spille defensivt mod... hold op. Hvis de først begynder at spille defensivt mod det her Leicester, så tror jeg altså godt, det kan gå stærkt som pludselig. Og lige nu har det altså ikke... Og aflevering endte her. God aflevering, og så fik vi Ryan Martin på tavlen også. I hvert fald i åbent spil, ja. Og så ligner det et Bakken Bears, som småt begynder at sætte sig på det, uden at vi overhovedet kan sige noget om, at de er i kontrol, for det er altså stadig en meget hektisk kamp. Ja, det er kun en enkelt boldbesiddelse. Ja. Larsson forsøger at skabe sig plads ind under kurven. Lidt mindre Thomas Lerche. Og så bliver der begået en fejl af nummer 8, Jamal Anderson, tror jeg, det ser ud til. Det var Anderson. Men Leicester er altså ikke helt lige så mange holdfejl, så derfor ingen straffekast til Bakken Bears i stedet for indspil af Hagen Dorm. Der kan Jukic ud her, Ryan Evanson. Der kan Jukic, der virker til at være klar i dag. Ja, det må man sige. Han har haft lidt, lidt svingende spil her i de første kampe, men altså han ser altså ud til at være mødt op i de kampe her. Nu måske Adam Darbo, der kan få lidt mere organisation på spillet. Ja, det tror jeg. Det tror jeg helt klart. I hvert fald, at Steffen Wiik gerne vil have. Ja, det tænker jeg. Gode bevægelser i Bakken Bears angrebsspil. Lidt satset aflevering på hele bolden. Ja. Men og så får vi vist en høj bold. Pilen peger Bakken Bears vej, så... Bakken Bears bevarer altså boldbesiddelse. Ja. Over 4,9 sekunder tilbage på skuddet. Ja, vigtigt at bemærke sig, at der skal altså en afslutning af sted inden så forfærdelig længe. Plejer at have et fint inbound play, så jeg får Darbo på 3 point. Altså, glimrende inbound spil af Bakken Bears. En lille screening fra Thomas Lerche, og meget så ser det nemt ud. Utroligt simpelt spil egentlig, men det var et tough shot, han fik ramt der, Darbo, men... En mand for de store skud. Ja, det må man sige. Han har altså haft tur i den her i både preseason og også i første kamp mod Leicester. Og det var altså rigtig... Holder der igen. Det blev blokket! Det blev altså blokket af Ryan Martin. Lige lille finger her! Glimrende. Så er vi altså også i gang på bloksiden, og Darbo bærer ryggen. Dawson sender den videre ud til Evans. Den tør han altså ikke skyde her. Jeg tror ellers taget havde lettet, hvis han havde sat den ned og havde ramt. Bestemt. Martin i stedet for ind. Og der kommer i stedet 2 point der. Glimrende spil af Bakken, og nu begynder de altså at sætte sig på den. Ja, det må man sige. Foran med 8 point nu her. Og nu skal Leicester åbne en quick trigger.
Og det får det altså igen. Sagt for tidligt. Og det skal det altså noget, de passer på. Virkelig med Leicester det her. Fordi hvis Bakken først får turen i deres fastbreak-spil, så er de altså modbydelige at spille med. Og nu skal vi se, om Bakken Bærs, de vælger at gå 2-for-1. Her er det nej, der bliver dem skridt på Ryan Martin. Så kan vi lige trække vejret 2 sekunder. Ja. En af de få spilstop. Vi har heller ikke haft nogen time-out i første kvart. Trods det lidt rodet spil, så er begge træner åbenbart ikke udpræget utilfreds med det, der er foregået på banen. Og vi har altså fået åbnet et 8-points forspring i Bakken Bærs favør. Egentlig ikke så dårligt for dem, og Leicester skal nu se, om de ikke kan få lukket et lille hul her, så ja, de ikke bliver hægtet af inden vi på 11 har kommet i gang med kampen. Hvor kommer Larsson? Eller var det Thomsen? Nej, det var Larsson. Det var Larsson. Endelig lykkes vi se fra hans side. Efter også at vi blevet blokket stort af Ryan Martin lige før. Og jeg tager 6 sekunder tilbage på skuddet her. Darbo forsøger at sætte noget op. Ryan Martin, den skal skydes. Den forsøger Bum! At komme en finger på, men den går point. Ikke. Flot måde at slutte bordet på. Han griner lidt på vej ud, Ryan Martin. Jeg tror, der kom en lille finger på, men den får så hjælp at gå i. Fin afslutning her fra Bakken, og de har altså... ja, trods den lidt rodede start, så synes jeg egentlig, de har fået styr på det. Og et 9-points forspring, det vidner jo også om en kamp, der i hvert fald, hvor Leicester... Hvad synes du, de skal gøre nu, Leicester? Fordi 9 plus 13, min hurtige hovedregning, siger 22 point nu samlet. Det er 22 point, og det er... Jamen, de skal jo passe på, at det ikke det stikker af fra dem, det her. Vi så jo også i første kamp, at de er altså ikke et hold, der giver op. De er altså et hold, der bare bliver ved med at fortsætte med at spille. Den her kamp, den er på ingen måde slut endnu. Den lever stadigvæk. Nej, det skal vi jo huske. De skal lige hanke op i sig selv her, Leicester, og passe på, at det ikke, stikker af for dem. Og vi har slet ikke på samme måde set DeAndre Burnett, som ellers gjorde det rigtig, rigtig fint i første kamp. Han har altså ikke haft tur i den. Han har sendt skud afsted 3 gange, men har til gengæld ramt 0 af de 3 afslutninger. Ja. Selvfølgelig også en del af historien. Ja, altså han er livsvigtig for dem, for at de skal have succes i dag. Og indtil videre, der har han altså ikke haft tur i den, og det afspejler scoren vel egentlig også. Hvis vi kigger lidt på Bakken Bærs, så har Darko Jokic allerede scoret 7 point. Ja. 7 af de 22 af Bakken Bærs point og har lagt flot ud. Ja. Yeah. Så har vi også fået nummer 23 Ryan Martin på tavlen en del gange. Han har scoret 6 point her. De har jo nærmest delt pointene imellem sig. Ja, det må man sige. Og det er jo ikke engang, fordi de skyder 40% fra gulvet Bakken. Det er jo egentlig ikke udpræget... Det er jo ikke noget vildt og voldsomt, men altså modsat så har Leicester skyder ned 26%, og det vinder man altså ikke mange basketkampe på. Det gør så man det er altså noget, de for alvor skal forbedre for, at det her det lykkes. Og hvad skal de gøre for ligesom at, det virker jo simpelthen, de selvfølgelig ramkurven, men hvad skal de gøre for at skabe sig nogle lidt bedre skud? Jeg synes egentlig, skuddene de har været til dels okay, der har bare ikke lige, de har bare ikke haft tur i den, har det virket til. Det er også en bare spil her. På gang i anden quarter. Ja. 22-13 føring til Bakken, og så inden de sidste 10 minutter her inden pausen. Se et pick and roll spil her, som altså bliver til en bakkebold Thompson, der rammer foden, og så går den altså ud til Bakken Bærsbold. Van Aversen til Dalton her. Dalton er altså en spiller, der ikke kun bevæger sig ind i under kurven, men virkelig også kan skyde udefra. Der kommer et træ her. Så er der mulighed for fast break, mulighed for nemme point her. Og der kommer... Ej, der brænder han dunket! Det er der så heller ikke plads til, hvis det er, den skal i hvert fald bare i. Der kommer et skud her ved Dalton, tror jeg. Lille fake først, og så sætter han træerne afsted, men han brænder desværre for Bakken Bærs. Men der er altså ikke en lette rebound til Leicester i den kamp her. De får altså lov til at kæmpe for hver eneste defensive rebound, så... Og der er nu sidder vi jo forholdsvis tæt på banen her. Der er også en vis størrelsesforskel i matchen. Det må man sige. Bakkenbærspillerne har lidt flere muskler og højde. Centimeter. Ja. Og det er jo så også det, der bliver udslagsgivende her i rebound-kampen indtil videre. Så ser man ikke går baseline her. Ryan Evans godt spil. Misser så sit skud. Man trækker A1. Fejl. Og 1-1. A1 Ryan Evans. Det er altså også en spiller, der kan blive vital for Bakken i den sæson her. Han kan lidt af det hele. Han kan rebound. Han kan...
Han kan skyde, han kan tage den inside og postspillet også rigtig fint fra hans side, så det er altså også en spiller, der skal lykkes, hvis Bakken Bærs vil have succes i den sæson her. Ja, for han er jo ikke bare en stor mand. Nej, det er han bestemt ikke. Mand, der bestemt også kan bevæge sig ja, bestemt, på bestemt. Og har et ganske fin skudafvikling også. Ja, det er bestemt. Ryan Evans, som indtil videre har scoret 6 point i kampen. Ja, kan blive det 7. her. Kan blive det 7. ja, lige præcis. Ja, rammer den skud her. Det var altså ham, der havde store problemer for straffekastlinjen i første kamp til at starte med. Gik 1 for 6 til at starte med og havde... ja, han havde visse problemer for linjen, men kom altså efter det på gulvet, så... Bestemt en af de spillere også, Bakken Bærs, skal sætte deres lid til ja, meget bestemt. I den her sæson. Nu har vi fået one. Carberry på banen igen, og han begår altså en fejl. Det bliver altså på er det DeAndre Burnett her? Det ligner det, ja. Yes. Carberry er også en spiller, der lige skal finde sig til rette i Bakken Bærs. Er en spiller, der egentlig kan til sider være ude af kontrol. Modsat en spiller som for eksempel Adam Adarvo, som godt kan lide det hurtige spil, men alligevel gør det med lidt mere kontrol. Og vi kunne læse her op til kampen, at Carberry er altså kommet til fra den finske liga her ja, op til, fra Vildpas. Til den her sæson, ja. Hvor han jo faktisk snittede imponerende 14 point og, ja. Og 5 rebounds. Og også skyde blot fra træer. Han er bestemt en dygtig skytte. Han skyder meter skud over omkring de 40% fra ja. Træerne i Finland, så det er en rigtig dygtig spiller. Så også en spiller, vi med tiden kan forvente os noget ja, af. Ja, det synes jeg. Og der kommer altså dunk her. Ja. Ryan Martin. Glimrende spil af Bakken Bærs, der ja. Stille og roligt kontrollerer deres fast break og ender i ja. To nemme point til Ryan Martin. Og Bakken Bærs virker også til efterhånden at rigtig godt styr på deres forsvar. Ja, det har de jo egentlig haft hele kampen igennem 15 point på en. Ja, 13 minutter, det er ikke... kommer altså lige 2 point med her på Burnett. Lige på signalet. Nu må han lige at sende afsted. Får vi her et skud til Ryan Evans nede i hjørnet. Og så 3 point. Skal de altså ikke lade ham stå? Nej, han er altså også en gylde, der kan sende det afsted. 3 point i fra Ryan Evans. Er jo ikke en spiller, der har snittet, i hvert fald ikke i sidste sæson, der har spillet i den franske liga, har snittet altså beskeden 8 point, men han er altså nok klar til at få en lidt mere ja, bestemt rolle her i Bears. Vi ser og altså får vi dunk mere her! Ungway! Så kommer han også i gang. Og så skal jeg altså have en timeout. Timeout til Leicester, ja. Og det er altså også noget tilskuerne her i Valparaisoholdet godt kan lide. De har virkelig fået noget for pengene indtil videre. Det er jo en af de ting, man kommer til basket for. Ja, det må man sige. Dunksen her. Dunks og blocks, det kan vi godt lide. Og så vores maskot her betaler man også lige et par kroner for at se. Det kan vi. Ej, stærkt. Stærkt spillet her i Bakken. De skulle lige have styr på deres spillere, så begyndte det at tørre klip på dem her. De, jeg ved ikke, om de virker modløse, Leicester, men de... Nej, for en af de ting, vi har snakket om nu et par gange, det er jo, det er et hold, der ikke giver op. Men ja. En ting er jo, at man ikke giver op, men en anden ting er, hvis Bakken ganske enkelt bare er et bedre ja, hold, så er det ja, jo svært at stå imod. De skal i hvert fald til, det er i hvert fald snart, de skal til at få fat igen, fordi det her, det kan godt stikke af, hvis ikke de får fat igen. De har altså givet sig selv mulighed for at snakke tingene lidt igennem ude på Leicesters bænk. Hvad tror du, træneren har sagt til dem derude? Jamen, nu så jeg selvfølgelig ikke lige hans ansigtsudtryk, men jeg kunne forestille mig, at han har sagt til dem, at de virkelig skal holde fast, hvis de ikke vil blive rullet helt over af det flyvende Bærs-mandskab, der spiller her. Ja, for Bakken Bærs samlede forspring nærmer sig jo nu de 30 point, ja. Uden at vi skal dræbe al spændingen, så skal Leicester formentlig lukke lidt af det hul her inden pausen. Ja, det er nødvendigt, hvis vi skal holde fat i bare lidt af spændingen her til anden halvleg. Sylvester Berg altså også kommer ind nu her. En af de unge bankspillere, som de selv altså kommer fra deres egen ungdomsafdeling.
begynder at sprede spillet lidt ud allerede. Ja, det er allerede, ja. Selvom Sylvester nu er en rigtig dygtig spiller, så er han jo selvfølgelig ikke en del af den første rotation her. Men altså er en rigtig dygtig spiller, som også altid giver sig 100%. Så vi fik altså Trevon Wright, ja, på straffekastlinjen her. Ramte også det første straffekast. Det må man sige, hvis man skal rose Leicester, så er det jo noget af det, de har gjort godt. Det må man sige. De er kommet på linjen, og de har ramt deres straffekast ganske flot. Det må man altså sige. Det er altså et sted, de er sikre for. 85%, det er, så 6, er altså 6 for 7. Kiefer Dewsen her med nummer 1. Kiefer Dewsen, glimrende navn. Glimrende navn. Vi snakkede om det. Det må man sige. Også en spændende spiller, men du kan også allerede se i matchen med Carberry. Han har lige lidt flere kilo på overarmen, ja, og lidt mere højde. Men spændende at se, hvad han kan bidrage med. Ja, han kom altså ind og ramte en enkelt træ i første kamp, Kiefer Dewsen. Og jeg tror lige gerne, de ville have den anden lidt større rolle, end han fik. Men må ikke de få bedre styr på det i dag. Så får vi også DeAndre Burnett ud igen. Ja. En mand, der heller ikke har helt ramt niveauet i dag. I hvert fald ikke i forhold til første kamp, nej. Så får vi Connor Washington ind også. Der er altså en 3 point til Sylvester Pfau næsten her. Der er også tæt på hangtime. Men og Julie Vesterberg er jo en af dem, der også er kendt for et par dunks i opvarmningen. Ja, det må man sige. Han kan altså... Hvis han får pladsen, så kan han altså godt let. Og der får Kiefer Dewsen altså muligheden. Brænder godt nok. Det er også godt forsvarsspil, ja, helt sikkert. Carberry. Oh, det er stærkt spillet, det der. Fuld kontrol, selvom man hænger i 3 meter tøj. For lagt den af. Ja, vandret i 3 meter, så det er jo... For lagt den af til Ryan Allen, som altså hælder 2 point i kurven. Og Bakken bæres nu op med 15 point her midtvejs i anden quarter. Det er godt forsvar. Endnu en gang glimrende forsvar. Det er svært skud. Han prøver Trevon Wright ikke der. Ikke nok med at fadeaway i sig selv, det er et svært skud, men altså at have hans store hånd op i ansigtet samtidig, det gør altså ikke skuddet lettere. Ryan Evans føler den, men Juf rebounder igen. Det er altså mand, de ikke super svært ved at håndtere. Får altså også 2 point her på et pænt skud. Der har masser af smil ude på Bakken Bæres bænk allerede nu. De fornemmer nok godt, at det her bliver ikke den største test på. Det skal gå meget galt i hvert fald, hvor de jo altså får med 30 point sammenlagt. Ja. Får altså lidt et vildt skud her, men det går altså i for LaSalle. Men det er vel også en af Leicesters problemer nu. LaSalle, der godt nok kommer ind til kurven her, hvor Carberry trækker en fejl og får 2 straffekast. Men en af Leicesters problemer er jo, at de har ikke haft nogen leder på banen. Nej. Det er ikke det, de foretager sig. Burnett ville jo gerne prøve i starten, men i og med, at han ikke rammer hans skud, virker også lidt som en humørspiller. Altså, hvis det klikker for ham, så kan han bære holdet til succes, men hvis det ikke rammer, så kan det altså godt se lidt sort ud. Men det virker lidt som om, de har svært ved at finde ud af, hvad de egentlig skal gå til. Ja, altså, meget. Jeg kan ikke fortælle dig i hvert fald, hvad deres gameplan er. Nej, overhovedet ikke. Og det er jo der, at Bakken Bæres, de virker alligevel til at have lidt mere styr på deres gameplan og lidt mere organisation på deres, spil. Så. Og det er jo også ikke fordi Leicester Riders i national sammenhæng i England er hvem som helst. Nej, det er jo... Som bekendt engelske mester, og det ældste basketballhold, kunne vi se i England. Ja, præcis. Og sweepet er til slutspillet sidste år. Tabte ikke en eneste kamp. Nej, så det klart bedste hold, det klart har bedste i hold England, England nu. Selvom vi måske kender Leicester lidt bedre fra fodboldens verden. Ja, bestemt. Men de kan åbenbart også i basketverdenen. Dalton her rækker lige fejl med fingrene i kagedåsen her. Fejl, ja, lige præcis. Men ellers flot forsvar, Sylvester Berg også, han er med for. Ja, han er rigtig hurtig på fødderne. Bevæger sig godt sidelæns også. Også en god basketballkrop. Det må man sige. Svær flyt. Firkantet. Meget firkantet. Køleskabet. Men Leicester har altså store problemer. Der bliver altså kommet stil her. Vi får et dunk. Vi har også bolden væk her. Djukic. Det kan vi da! Sjældjuf! Så er det altså allerede showtime Bakken her. Og publikum lyder det. Ja, vi får altså allerede set nogle af de ting, som vi også så fra Devon og Kupersell og Jay Crockett i sidste sæson. Altså det er det her højt flyvende spil og fast break spil.
Og det er altså åbenbart noget, de regner med at føre med videre her i den sæson her. Helt sikkert. Ethan Dews fører bolden op af banen. Finder Jarius Holder og Sylvester Berg med endnu en fejl. Hvis man skal kritisere banken, Bærs lidt. Måske nogle lidt dumme fejl, de får lavet. Ja, de får trukket en masse fejl, i hvert fald Lester på begge banken, Bærs. Men det er jo også banken, Bærs i går, efter at få rigtig mange steals. I og med, at de også gerne vil løbe lidt, så det koster jo også på en eller anden måde. Det er en risiko, de ja, tager. Men jeg kan sige, altså... Nu kan de også godt tillade sig at spille med risikobakken. Det er bestemt. Burnett her. Burnett, han er altså ikke så god. Slet ikke tur ind. Der kommer altså dunk her. Trevon Wright. Der kommer flot op. Han, vi har altså fået nogle dunk til den kamp her. Det må man sige. Egentlig masser af flot forsvarsspil, men også masser af dunk. Så bliver, ja. Nogle gange glemmer det, og så er der altså åbent. Og så kan de fleste af de her spillere altså komme op så let som ingenting. Ja. Juf her. Vi får lidt lyd på den engelske delegation, vi har siddende oppe bag os. De har altså lige en 10-20 mand nede. Ja. Også meget imponerende at tage turen til Danmark for at støtte sit hold her, helt synes bestemt, jeg. Helt bestemt. Det vidner også lidt om, at det ikke bare er en klub, der spiller. Ej, de har altså tradition om at følge deres klub, uanset hvor de tager den, åbenbart. Men også en Vejleby Rigskov hold i dag, der er ganske flot besøgt. Ja, det synes jeg. Enkelte ledepladser selvfølgelig stadig, men ja. Som altid god stemning. Og et 17 points forspring er selvfølgelig heller ikke så opgivet for publikum. Vi vil gerne have tætte kampe. Men mindre man selvfølgelig holder med banken bær, så er de nok meget tilfredse. Selvfølgelig. Fint spil af Jarius Holder, ja, der lige... Klogt her, Holder. Lige præcis. 3 minutter til pause. 4 holdfejl til hver, så ja. Straffekast for resten af fejlene her i quarteret. Ja. Nu vil vi se, hvor meget de kommer til at føre med her i efter første halvleg, men der kommer Burnett altså. And one. Godt taget. Der ser vi noget af det. Ja, der ser vi det. Han godt i første kamp. Ja, det han kan. Han har altså en god slid, godt slid skulderparti her, og han kan altså godt tage lidt kontakt uden det påvirker ham sønderligt. Og han får altså de 2 point og trækker fejlen dermed et ekstra straffekast til Burnett, som Ja, er kommet på tavlen, og så småt spiller sig i gang. Det er også noget af det, vi snakkede om, at Leicester får brug for, hvis de skal tilbage i kampen. Ja, altså man kan sige nu, lad os nu sige, at han rammer straffekastet her, og Leicester får et par scoringer mere. Så er vi altså nede under 10 point igen. Helt klart, og så hurtigt kan det jo gå i bare. Så kan det gå. Ups! Der er altså... Der blev han så til gengæld sat lidt tilbage. Kommer Hayden Dalton her, 3'er. Bang! Og en fejl under kurven, men 3 point tæller. 3 point tæller. En fejl på Sylvester Berg, ja. Men lækkert crossover. Ja, det må man sige. Der sætter Burnett på halen. Ja, ja. Altså, det vilde spil, det skal jo også betale sig. Han går også og griner lidt. Det er Andre Burnett, han ved godt. Det var ikke helt sjovt, men det er en del af spillet. Og så får vi altså de 2 straffekast til tidligere guard i Næstved, ja. Connor Washington. Fejlen begået af Sylvester Berg. Og det er jo en af de ting ved basket, der kan ske, når vi først får gang i det her fejlspil, så kan et quarter lige pludselig... Ja, så kan det tage lang tid, ja. Vi har altså fortsat lige over 3 minutter tilbage af første halvleg. Men som vi lige snakkede om, altså 16 point, 15 point, hvis han scorer her nu, Connor Washington. Er selvfølgelig en chat, og vi skal også huske de 13 point fra den første kamp, men kan de få lidt tur ind i Leicester, som i første kamp, de havde jo masser af de her runs, som vi kalder det i basketball. Ja, ja, præcis. Kan de få sat sådan lidt sammen, så kan vi jo lige pludselig få os en kamp igen. Det kan vi. Altså, det ser selvfølgelig svært ud lige nu sammenlagt for Leicester, men altså, jeg er sikker på, at hvis de i hvert fald bare kan levere noget bedre end det, de i anden halvleg, end de har gjort i første halvleg, og måske kan komme op og snuppe minimal sejr, så tror jeg altså også, det vil være fint for dem. Der kunne Jukic med træer, presse træer, for at holde rebounden her. Svært skud her for Darko. Det er lige præcis en af de ting, som de skal passe på med banken bæres. Altså Jukic, ja. der måske føler det lidt for meget. De skal holde sig til det organiserede spil. Det er selvfølgelig også det vilde spil, der betaler sig for dem ofte, men de skal virkelig passe på her. Og det er altså 2 nemme point i den anden, så det er forspringer ned på 13 Salers. Point. God 3 point skytte. Den er skæv. Ungway med rebounden. Og det er jo simpelthen sådan bold, de skal have fat i Leicester, hvis... Lige præcis. Endnu en gang en af de her muligheder, i hvert fald på second chance points, som vi kalder det i basket. Det er godt crossover af Darko.
godt til kurven. Slår sig ned. Slår sig. Rammer Signe på halebenet her, ned i standen der, men han er op igen. Ser ud til at være okay. Burnett. 3 point her. Bum. Finder nummer 8, Jamal Andersen, som rammer træerne, og så får vi en timeout fra Bakken. Ja. Og så åben skal han alligevel heller ikke stå. Nej. Andersen, så rammer han altså fint skytte. Træer. Men ja, altså det virker til, at Bakken, de egentlig, de egentlig prøver at køre den stille og roligt hjem her, men for mig tror jeg egentlig bare, at de skal køre på, og så holde det momentum, de havde holdt for det første quarter her, eller første halvår, undskyld. Ja, for vi får vel i virkeligheden de sidste par minutter afspejler vel meget godt, hvad der kan gå galt for Bakken. Hvad der kan gå galt, ja. De er vel et eller andet sted selv deres egen største fjende i den ja. Kamp. Hvis de ikke holder koncentrationen, jamen, så er Lester altså dygtig nok hold til at komme til at rykke tilbage. Så ja. De skal holde ved her, Lester. Vi har altså fået en timeout til Bakken Bears. Steffen Wick, head coach, vil lige have snakket tingene igennem nu her 2 minutter inden pausen. Ja, han vil nok lige være sikker på, at det ikke at vi holder det her gode spil frem til pausen, og at Lester ikke kommer tættere på end de 10 point. Det er ofte den der magiske grænse. Men er man under de 10 point, så ser det lyst ud, men kan man lige pludselig komme op på de 15-16 point, så ser det altså lidt sort ud for englænderne. Får vi Hayden Dalton tæt på her, og en af de spillere, som du udtrykte dig ganske varmt om. Ja, jeg er fan. Jeg er kæmpe fan. Han er svært ikke at være fan, når man ser på ham her. Ja, altså en lang hvid spiller. 22 år. Kommer fra sit senior year i college. Og snittede omkring 18 point og 8 rebounds. Det var tæt på det der. Men der bliver altså begået en fejl. Men får vi tilbage til Dalton, så er han en super skytte. Og skød altså også omkring 40% for træerne i college. Og var også med på Denvers Summer League hold. Ja, og men formentlig haft kontakt til Devon. Ja, Devon som fik kontrakten. Og ja, og Monique, Devon han har lagt et godt ord ind for, for Bakken Bears. Det må man næsten formode. Det kunne man forestille sig, at han har sagt, hey, min ven, nu fik du ikke kontrakten den her omgang, men tag en tur til Bakken Bears. Det kunne man godt forestille sig. Og så eller Champions League for den sags skyld. Ja, men, for den sags skyld, ja. Og få en MVP, og skulle nok komme NBA. Men nej, Dalton er altså en spiller på lige over de 2 meter, som altså virkelig kan flytte sig på gulvet. Og ja, altså jeg beskriver ham jo som den danske basketligas Porzingis. Den her høje, hvide fyr med handles, og så virkelig en spiller med range. Han kan altså virkelig trykke den af langt udefra. Så det er altså en ja, en spiller, der jo egentlig godt kan spille center, på trods af, at han måske er lidt i den... han skal måske lige en tur i weight room, for at han helt op i de store drenge, men en stretch 5, der man bestemt kan bruge i en small ball. Hayden Dalton står indtil nu noteret for 3 point i kampen. Tænker jeg også 5 rebounds, så en ganske pæn statline, ja, til Dalton. Bestemt. Trods af, at han ikke har fået så mange point endnu. Jamen det er altså også til, at han har tøvet en lille smule med at sætte sted her i sin altså første hjemmekamp. Officielle hjemmekamp. I deres træningskampe, der har han altså ikke ladet sig vente med. Der er fri 3 til Ungo her. Fri. Bum, 3 point. Og også en spiller, der godt kunne hen og blive en publikums yndling her i... Ja, helt sikkert. Han er altså en kenianer her, som virkelig er en alsidig spiller. Han kan lidt det hele atletisk. Kan skyde, kan rebound. Så det er svært at se direkte, hvem der er Bakken måske MVP-contender i sæsonen her, men fordi der er altså meget kvalitet over hele linjen. Men nu ser vi jo, hvad der sker her. Darbo med rebound. Kan følge op her. Godt frem til den tilbage til Dalton. Netop Dalton. Sæt den afsted, og så værsgo. Der får han også lige sat 3 fingre ned i gulvet, og så... Og så er han i gang. Ja, han er altså en super dygtig skytte her. Og vi har os. Lige præcis omkring 35 sekunder til pausen. Forspringer nu op på 18 point igen. Ja. Lester Riders her med DeAndre Burnett, der forsøger at gå til kurven, men svært. Ja, det går altså alligevel. Larsen går ind og får fuldt op. Burnett altså, for lidt mindre af Darbo. Burnett er ikke helt tilfreds ud. Jeg tror godt, han ville have haft en fejl her. Darbo er en mand for de her situationer, der ligesom lige trækker, trækker tempoet ud. Endelig mere rutineret. Kender spillestilen. Jeg giver lidt rundt med sin holdkammerat, for lige byttet rundt på Dalton og Martin. Ja. Så er der sådan en glimrende aflæring ind. Ups! Dalton, der følger op, men den tæller altså ikke.
tæller ikke, men vi får til gengæld en fejl og to straffekast. To straffekast til Martin her. 4,5 sekunder igen. Meget godt timet. Ja, så må vi se, om Leicester ikke lige kan få, mindre det er et full court press, der kommer fra bakken efter de straffekast her. Kan man være lidt kritisk, og det er hårdt at være nu, når de fik to point eller to straffekast, men så er det jo måske lige en kende for tidligt at gå på arbejde. Altså, det er det måske, men man kan også sige, de er... Jeg tror, de spiller med overskud lige nu bakken. Ja, de er ganske godt tilfreds. De er ganske godt tilfreds med, hvordan første halvleg, den er forløbet. Så lige nu tror jeg egentlig, at... jeg tror egentlig, de bare tog det bedste skud, der de kunne få, så... brænder altså første skud her. til Bakken Bæres 54-37. Og altså et forspring på 17 point og nødagtigt 30 points forspring i sammenlagt. Altså kommer de altså med et full court press her. Svært for Leicester at få bolden ind. Rigtig svært, det er altså at smide bakken. Glimrende tur til kurven her, men han får den altså ikke lagt i og meget utilfreds med, at han ikke får en fejl. Der man slutter. Første halvleg Bakken foran med 17 point. Ja. Det kan de vel ikke være helt tilfreds med Jonas. Nej, overhovedet ikke. Altså, vi har jo set forskellen på de to hold. Bakken Bears har masser af spillere, der kan komme ind og bidrage til pointene. Ryan Evans har lavet 12 point. Darko Jokic har bidraget. Ryan Martin. Vi har stort set fået alle på tavlen nu, hvor det er lidt sværere at se, hvad Leicester Riders de skal... Ja. Altså, Burnett har i glimt vist, hvad det er, han kan. Men ja. De har ikke så mange våben, som Bakken Bears har. Det koster lidt mere på Leicesters... hold, når de skifter ud, end det gør for bakken, så det er jo også det. Bakken, de kan altså holde til mod begge halvleg igennem. Og nu er det ikke, fordi vi skal sidde og lukke en kamp nu her allerede, inden den er færdig. Men 17 points forspring her ved pausen.
Ja, velkommen tilbage, havde jeg sagt. Vi har jo ikke engang rigtig været væk, men vi er ved at være klar til anden halvleg nu her. Halvanden minuts penge til kampen går i gang. Vi fik set den første halvleg, som vi knap nok fik rundet af. Vi kan godt lige sætte på over på den 17 points forspring til Bakken Bears. Og de virker egentlig overlegende. Ja, det må man sige. Altså, de er uden at spille sig fuldt ud. Så har de jo fået nogle nemme scoringer og masse dunks. Så det er i hvert fald været nemmere scoringerne, det læste de er kommet frem til. Og vi kan se i boksscoren, at Bakken Bears er tæt på at skyde 50% på gulvet. Og vel også meget 47% og meget pænt og skyder faktisk 60%, næsten 60% på træer. Det er solidt. De har også fået nogle gode looks, så det er ikke... Det er meget naturligt, at de har skudt så pænt, som de har. Modsat så Leicester fortsat. Ja, de har snedt sig op på de 35%, men ikke imponerende for et hold, der skal lukke et 13 points forspring. Nej, det er, til gengæld så skyder de 92% på deres straffekast. Det er ikke noget, de kan knytte sig til. Det kan de få. De skal på linjen. Vi er meget tæt på at få sat gang i anden halvleg nu af Bakken Bears mod Leicester Riders. Ja. Vi har Darko Jukic, der står klar til at inbounde bolden. Ellers har vi Carberry, Juf, Evans og Thomas Lærke på gulvet. For Leicester Riders har vi Burnett på banen. Vi har Larsson, vi har Trevon Wright, vi har Lassell, og så har vi Jarius Holder. Og så løber tiden ud på uret, og det betyder, at vi er klar til at få sat spillet i gang. Darko Jukic får bolden i hænderne, og vi er i gang i anden halvleg med Carberry i Bakken Bears position. Ud her til Ryan Evans, der scorer 12 point. I første halvleg. Ganske imponerende. Kommer Thomas Lærke rundt om screening her. Lidt kort. Et af de skud, han ellers godt kan lide, ja, Thomas Lærke. Den der rundt om der, ja. Ikke rigtig haft tur ind i dag. Har egentlig fået fint med spilletid, men målscoremæssigt har det ikke været så imponerende. Nej, i dag. Nej, men hans primære arbejde ligger egentlig også i forsvarsenden. Han er en fuldstændig sublim forsvarsspiller. Og det ser vi der, hvor han stjæler bolden, og Juf kommer afsted. Der bliver slået en fejl af Holder her. Det gør der tager han også 2 point. Vi har altså fået gang i et mindre heppekor over i de høje hjørne. Der er gang i den. Tribunen nu. Jeg ved ikke lige, hvem det er. Er det Juf, de er glade for? Ja. Svært at se, men i hvert fald en god stemning her, ja, det må man sige. I Vejle Beriskov her. Der er lørdag stemning. Vi får altså ikke straffekast på fejlen, selvom det umiddelbart ligner det. Darko Jukic får lov at inbounde Ryan Evans. Og godt swingpass ud til Lærke her. Så får vi altså en helt fri træ til Lærke. Rammer han altså. Rammer han. Så let som ingenting. Og Bakken Bears åbner altså 20 points forspring nu. Det begynder efterhånden at se rigtig svært ud for Leicester. Vi snakkede også om det i pausen nu. Sammenlagt 33 point. Ja, det... Og det er jo ikke fordi, vi skal lukke kampen, men det begynder vi efterhånden at kunne. Ja, det de skal til at... I hvert fald at få noget momentum ind i deres spil, fordi at, lige nu der glider det ud mellem hænderne på dem. De her runs, vi talte om inden kampen, som Leicester fik sat sammen i den første kamp, det er måske også en del af det her spil på hjemmebane, at man ligesom får publikum med sig, man rammer en træer. Det er nemmere at holde momentum i de her perioder i hvert fald. Det virker ikke til, at de har de runs i sig i dag. Lige umiddelbart i hvert fald. Der kommer altså lige bump her fra Thompson ind i Juf her. Man kan da se, at de har stor respekt for Juf derinde. Holder forsøger en 3'er. Michel Juf rebounder. Ryan Evans fører bolden op ad banen. Bakken Bears endnu en gang med masser af tempo i angrebet. Og flytter bolden Thomas Lærke. Skulle måske have prøvet, at man vælger at give en 3'er op for 2 nemme point. Et endnu bedre skud. Det er altså basketballens ABC, vi ser her. Meget usædvanligt. Det er han altså dygtig til, Ryan Evans, det her under kuren, hvor han pumpfaker rigtig meget. Og sjovt nok, så går de altså på den hver eneste gang. Og lige nu der gør Bakken Bears, det er altså ikke sværere end det. Det er sjovt. Det famøse kommentator-jinks, hvor vi allerede mærker første gang, men så fik vi også prøvet det. Ja. De smider altså bolden væk her, men Bakken Bears, der virker til at være koncentreret fortsat, selvom de er foran med 24 point nu, så... Steffen Wick, han er heller ikke tilfreds endnu. Han står og reagerer på sin kopper. Han vil da gerne have det der. Han skal bruge alle mulige minutter på at få spillet det hold sammen. Også til
Ja, det ligner så, at de går videre til næste runde. Så der, hvor de altså kommer til at møde en endnu bedre modstander end... Det er godt pakket der. Michel Diouf, en af sine velkendte blok. Ja, han har så lange arme, den mand. Dakojokic væk. Der er ikke tilbage. Og nu ligner Dakojokic, han går på arbejde. Bomber ind i Larsen, trækker fejl. 8-1. Og 2 point til Dakojokic. Ja, han har altså også en solid kropsbygning, Dakojokic. Så står de altså igen oppe i højre hjørne og markerer det velkendte James Harden-tegn. Han konkurrerer. De har en fest. Dakojokic, som er kommet i gang. Ja. På alvor, må man sige. Jeg tror endda ikke engang, vi har fået de sidste 2 point af hans på tavlen. Nej. Så han reelt, de kom der. Han har lavet 11 point nu. Ja, det er stærkt. De får altså også spredt scoringen godt ud her i bakken. Og det er også det, der har kendt sig deres træningskampe. Der har altså været kampe, hvor der har været 7-8 spillere over de 10 point, så det kendetegner også et hold, hvor der ikke er hvor det ligesom er holdet, organisationen, der er den mest værdifulde spiller for dem, så... Ja, for det virker lidt til, at de har fået sat det sammen. Man tænkte lidt nu her sidste sæson, kunne det overhovedet blive bedre? Bakkenbasser har vel næppe været bedre end i sidste sæson? Det er lang tid siden i hvert fald, med den europæiske succes, de også havde. Og fik så skippet, altså, det er vildt at sige, men ja, de tabte i hvert fald kampen om det vågne gode på selv. Ja, det var svært nok at holde ham det andet år i hvert fald også. Men også Jay Crockett og Tony Bishop, og man tænkte, hvor står de inden den her sæson? Men det ligner, de har fået en masse godt kvalitet ind her. Men det er jo klart, i og med den europæiske succes stiger, så bliver det også mere attraktivt for spillere at komme til klubben, så... Ja, scouting-arbejdet, det bliver lidt nemmere, fordi man også har nogle nemmere spillere at gå efter. Altså men det er vel også en af de ting, de kan bruge nu, hvis de skal ud og spille europæisk? Ja, altså så bredt et hold. Helt sikkert. Der er jo spillere på bænken, vi knap nok har set i dag. Ja, ja, præcis. David Christensen og Morten Thalers har ikke fået meget tid. Sylvester Berg har heller ikke fået så forfærdelig meget tid. De har ikke fået... Men jeg kan sige... Christoffersen, så har vi slet ikke snakket. Christoffersen er slet ikke klædt om. Udover sin polo og sin jeans. Men det ligner et Bakkenbærshold, der også er klar til i år at spille europæisk basketball. Hvad end det så bliver i Champions League eller Eurocup. Der kommer Burnett her. Kan fordi, det er i hvert fald fejlet på træningsskuddet. Nu står Thomas Lærke ikke helt. Får vi 2 eller 3? Jeg tror det bliver 3 skud. Uden at være... Det ligner dommeren markerer 3 skud, ja. Ja. 3 skud, ja. Men altså en kamp, der lever lidt til lejet ud, han har sagt. Ja. Det er som om, at de to hold ligesom har erkendt, at nu er styrkefoldet på plads, og nu spiller den her kamp færdig. Så må man jo bare nyde det pæne basketspil, som... Helt sikkert. Det er jo også en af de ting, vi er her for. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Og kan han ramme det tredje på net her? Jeg tror, de har glemt hans trøje i England. Jeg har godt tænkt på det. Det kunne godt se sådan ud, altså, der står jo altså Stevenson på ryggen af ham. Ja, det er jo som bekendt, ikke? Men ja, han har jo åbenbart fået lov til at spille i den her officials alligevel. Det kan være, de har forsøgt at skjule ham lidt. Ja. Han gjorde det jo godt i første kamp. Det kan være, de vil pakke ham lidt ind. Det er selvfølgelig svært at forberede sig på 12, hvor man forbereder sig på nummer 11, og så har han bare nummer 2 på i stedet. Det må man sige. Holder her. Lidt ukoncentreret, ja. Så får vi 2 nemme point til Jarius Holder, som du... Nej! Og så skrider det. Apropos ukoncentreret bold væk. Ja. En lille misforståelse. Thomas Lærke på vej op ad banen og opfatter slet ikke, at bolden er på vej mod ham. Det er heldigvis det her tidspunkt i kampen, hvor der er plads til... Helt bestemt. Plads til småfejl. Det er noget andet, hvis kampen den lå og vippede lidt til Leicesters fordel. Der er lidt ude af kontrol på net. Der kan Jukic med en høj rebound her. Svinger rundt til Dako. Men det er vel også en af de ting, der sker, når man er over med 21 point. Ja, så deler. Ikke at vi skal sidde og forsvare Bakkenbærs, men det kan godt være svært at holde koncentration. Ja, det kan det. Det kan det. Det kender man jo også selv fra sin egen sportstid. Det er... Er sejren hjemme, så er det altså svært at holde koncentrationen på 110%, så det er helt naturligt. Men jeg er sikker på, at det er det, Steffen Mikk også gerne vil have skåret fra til den kommende runde. Vel også noget af det, Leicester kan lukrere lidt på nu, her hvor vi får en fejl. Kan du udspore sig fejl her?
Burnett, der altså stopper en fremadstormende Carberry. De mener altså ikke, han går efter bolden her. Og de fik altså også to usportslige fejl i den første kamp, Leicester, ja. I første halvleg. Dermed så får vi altså to straffekast til Carberry og boldens side. Ja, det er præcis. Vi er godt og vel halvvejs i tredje kvarter her i den her returkamp mellem Bakken Bears og Leicester Riders. Bakken Bears fører lige nu med 22 point og straffekast til gode. Kan jeg så gøre det til 23 point, og det bliver det også. Carberry er ganske sikker fra linjen. Det er sjovt at se, at de kommer til at eksperimentere senere hen i kampen her i bakken. I fjerde kvarter, det kan godt være, at de begynder at... lige trukket på ja, Ryan Evans. Og det ser lykkeligt, altså. Og så får vi en fejl. Det er tæt på! Vi får en fejl i stedet for Jakob Jukic, der er altså lige ved at ende på en plakat. Eller ja, ved at skabe sin egen plakat. Jeg så ikke engang, der var hvem det var. Jeg tror, det var Jamal Anderson med nummer 8, uden at være helt sikker. Men tæt på noget af et highlight. Det må man sige. Det er altså ikke kun bakken, der laver fejl i deres opspil. Leicester, de ligger også svært til at være på vej i flyet til England allerede. Darko Jokic er altså også en ganske habil straffekastskytte, der... Ja, så gør jeg det igen. Ja. Han går ind for to. Man vidste, det ville ske. Ja, det man vidste, det ville ske, ja. Connor Washington kommer på banen igen den anden vej. Finder Lars. Ja, fejl. Det kan en fejl. Den tager han også på sig. Fint lille spil af gæster fra Leicester Riders her. Så kommer på straffekastlinjen, og Larsson kan forsøge at skabe to point for de hårdt prøvede gæster. Han har altså 6 point indtil videre, Larsson. Det går ikke i. Michel Diouf, jo en af de helt store profiler i den første kamp, har vi ikke set så forfærdeligt meget til. Han har haft et flot blok og et par enkelte, men vel også en naturlig udvikling i forhold til den spredning, vi har fået. Ja, men altså, bare det, han er på banen nede i forsvaret, det er... Det kan altså ryste modstanderen nok. Man ser ofte, at de driver ind mod kuren, og så når han står derinde, så bliver han altså simpelthen kastet ud igen. Så skal du tage afslutte så her. Det ligner altså, at Carberry har... Kommer altså ind til Diouf her. Carberry, der sætter det flot op, og Michel Diouf, der dunker 2 point i. Så får han altså lige... Så får han altså lige... sat streg under, at han er altså med i kampen. Det må man sige. Kan han være et bud på en mulig profil i den her sæson? Vi snakkede om, at der var mange... Ja, altså... Mange om budet. Ups, der kom lige et tip back, kan du ikke det for Larsson? Ja, altså, han er jo den her, han kender jo også spilstilen fra de sidste par sæsoner her, og kommer også faktisk her. Der bliver klar usportslig fejl igen her. Og det er netop Michel Diouf, der trækker den ind i feltet igen. Vanvittigt aggressivt rebound-spil, og bliver altså belønnet for det. Men han er en af de spillere, der også er vigtig i begge ender. Han er jo begge ikke ender, blot en angrebsspiller, en forsvarsspiller. Altså, han bidrager i begge ender. Årets forsvarsspiller i den danske lige sidste år. Meget klart endda. Så altså, hans betydning på det her hold, den kan slet ikke slække overvurderes. Han er en fænomenal spiller for det hold her. Og det er altså en mand, der formår at bruge sin lange lemmer. Ja, han ser altså ikke enormt bred ud, men der gemmer sig en fin styrke i den mands krop. Og mand, der også normalt ikke er sådan en klassisk center, der ikke kan ramme sin straffe. Han plejer at være rimelig stabil, men altså... Men nu skal man jo passe på, hvad man siger, har vi allerede fundet ud af. Kommer altså bunden af nettet her. Kommer altså ud. Ja, hvad har han i dag? Han har 10 point, 8 rebounds. Så tæt på en double-double for Juf i dag også. Der kommer altså en presset træer der. Udkendt. Ryan Martin igen under kurven. Den får han så ikke lige kontrolleret. Men en af de ting, Bang Bærs jo også har gjort godt i dag, det er jo at få spredt tiden ud.
Ja, bestemt. Ryan Evans lige nu den spiller, der har spillet mest. Med lige over 17 minutter. 17 minutter, ja, lige præcis. Nu kommer der her. Larsson ind under kurven. Ja, det er stærkt. Men vel også en naturlig konsekvens af bankens forspring, at de giver lidt mere plads defensivt, og måske ikke lige løber den sidste meter. Ja. Martin med funky release. Rammer 3 point. Nikker anerkendende. Han kan lide det. Og det er også lækkert for Bakken, at de har så mange skytter på bænken også. Altså Connor Washington helt åben i hjørnet, men kommer altså for langt her. De har virkelig ikke tur. Opstår foran igen den der. Sjældent offensiv rebound. Der kommer, altså Deuce. Men træer heller ikke. Ellers lægger du lige sådan her på den venstre hånd der. Det kan vi godt lide. Det kan vi rigtig godt lide, ja. Og, men der er altså ikke tur i dag for lidt. Det er der ikke. Det bare der bliver også lige picket på Darbo her. Ups. Jamal Anderson, der fører bolden frem. Connor Washington får ansvaret for angrebet over for Thomas Lærke. Sætter ham altså fint af. Men rammer heller ikke sit skud. Ej, det er jo de her skud, han, han lever på. Washington, de her pull-up-skud her. Skal se, om Ryan Martin får den ind under. Det gør han ikke. Lækker fadeaway her for Darko. Ja, så også en spiller, der har lagt meget på sit spil. Ja, det må man sige. I sidste år her i sin bakken bærestid. Og betød jo også sindssygt meget for dem i både den danske liga, men også Europa sidste år. Altså fuldstændig eminent betydning, han har. Kort. Tredje kvarter lagger i fløren mod inden. De har, vi har faktisk fået opbygget en føring på nu over 30 point. Ja! Det er det er exhibition stuff lige nu for Bakken Bears. 31 point, kan jeg se, det bliver til ja, plus til 13. 44. Ja, kommer også lidt udskiftning. Unge Way. Så kan jeg efterhånden godt sige, at den her kamp den er lukket. Ja. Så må vi bare nyde det. Ja. Det lækre spil stadigvæk. Men, altså Unge Way, Dalton og Sylvester Berg ind her. Så bliver der skiftet lidt ud. Bliver skiftet lidt ud. Fordeler minutterne stadigvæk fint. Også en spændende lineup, så får vi både Unge Way og Hayden Dalton ind. Det er to spillere, vi har glædet os. Det er meget. En kenianer i dansk basketball. Jeg er ikke så skarp på, hvor mange der har været, men det kan ikke det kan ikke være mange. Utrolig mange. Der må vi være svarskyldige. Hold op! Kiefer Deuce, der bare han tyrer altså lige bolden op på. Bolden på bolden. Han er måske efterhånden ved at være lidt frustreret. Ja. Det kan heller ikke være nemt at holde moralen højt i sådan et moralen og humøret højt i sådan en kamp, hvor man er bagud med lige nu 31 point. Vi har altså 2,5 minut til tredje kvarter bliver rundet af. Kiefer Deuce på straffekastlinjen. Prøv lige at se det release her. Ja, ja. Og han rammer den stensikkert det første forsøg. Har altså et forsøg endnu. Kommer begge. Ungway får nej, det gør han ikke. Jo, han får alligevel bolden på vej op ad banen, og det og hvad får vi her? Sylvester Berg altså ned på jeg ved ikke om det er ned på panden, han rammer ned på. Sylvester Berg og Jarius Holder ramler sammen i et forsøg på et alley-oop. Det var i hvert fald en hård landing, han ramte. Men er altså på benene igen. Håb, er okay. Sylvester Berg er med sådan noget, og måske han skal ud nu. Så har vi en timeout her for Bakken Bears, ja. Vi får en timeout, ja. Men det er vel også noget af det, vi gerne vil se nu. Et forsøg på et stort spil. Ja. Men ja, det endte altså ikke helt efter planen, formodentlig her. Man kan også godt fornemme, nu forsøger maskotten at sætte lidt gang i publikum. Ja, men de er underholdt, men de føler sig også komfortable. Ja, det må man sige. De er sat så godt tilbage på stolrækkerne. Det er selvfølgelig altid sjovere at se en tæt kamp som tilskuer her, men altså, man ikke de er også så meget tilfredse med resultatet, de har fået ud af det i dag. Helt bestemt.
Så fik de to hold talt tingene igennem, når vi er klar til at få på det sidste af tredje kvarter spillet. Hvad tror du, Leicesters træner siger sådan en timeout? Nu spurgte jeg jo dig først, det her der nu. Ja, nu spørger jeg dig. Hvor meget er det for nu er det lidt, lidt større margin, vi snakker om her. Jeg tror efterhånden, han er ved at være der, hvor han også selv erkender, at det her det bliver til et nederlag, men for at fortælle sit hold, at de skal klø på og komme ud af det her på en ordentlig måde, fordi der er så forskel på, om man tager tilbage til England med et nederlag på 35 point, eller om man kan holde det til ja, en 15-17 point. Klart. Også for deres egen skyld. Eurostep for Tilvist, hvad er du bliver blokket? Men jeg tvivler på, at han selv derude tror på det mere efterhånden. Nu bliver Kjell Angers fejl. Godt trukket, Sylvester Berg. Og det er altså head coach for Leicester med det dejlige navn. Rob Paternostro. Er det sexet? Alt efter, hvordan det siges. Vi skal undskylde, hvis vi har sagt det forkert. Ja, det beklager vi. Men han har altså efterhånden også formentlig erkendt, at det ikke bliver til en sejr for Leicester i dag. Men det er vel også en ting, der er vigtigt, nu vi snakkede lige om det tidligere, at Bakken Bærs skal få sat holdet ordentligt sammen. Altså, en ting er at spille træningskamp, men den anden ting er at lige pludselig få en halv træningskamp foræret her af sig selv. Ja, altså, det er jo altså en kamp, der betyder noget, det her, og det skal man også lægge noget i. Altså, Leicester, de kommer altså med alt, hvad de har i sådan en kamp her. I hvert fald fra starten, så ved vi så ikke helt, hvad deres holdning er længere, men det er altså et hold, en kamp, der betyder noget, og det betyder også meget. Rammer os en træer her. Så har vi altså fået en ny mand på banen, Harrison Gamble. Ikke spillet mange minutter hed til. 4-5 minutter. 5 minutter, men rammer altså rammer træeren her. Så har vi også Morten Salers ind igen. Mand, der har taget lidt af sit skæg og også noget af sit hår. Er det, må man sige? Til sæsonen her. Var ellers ved at gro sig et pænt James Harden-skæg. Skyder nok også nogenlunde samme procenter for træerne som James Harden. Ja, det er ikke bedre. Det er ikke meget galt. Ungeway med træer. Slask. Nå, Armand. Han er altså en super alsidig spiller, ham her. Han kan han har altså også noget range at køre på, og nogle lange arme. Og det er altså en mand, vi ikke har snakket så forfærdeligt meget om, men han kommer altså til fra den schweiziske liga, fra Marzagno. Marzagno, lige præcis. Og spiller også en super fin rolle der. Ja. Var der omkring de 14-15 point? 15 point, 5 rebounds og 2,5 assist. Ja. Altså pænt, når vi taler snit og ikke en enkelt kamp. Ja. Og så er det jo værd at bemærke, som vi læste inden kampen, at han var den mest scorende spiller i begge sæsoner for sin collegeklub Louisiana. Det er bestemt. Også imponerende, og også en mand, der i dag har vist, at han kan sætte point. Ja, han kan altså godt få rundet 10 point, er på 12 point nu. Men vi ser også her, at Bakken de har 5 spillere over de 10 point. Så der er altså blevet fordelt en masse scoring her i dag. Gamble kommer på straffekastlinjen, misser det første straffekast. Rammer det andet. Ja. 40 sekunder tilbage her, tredje. Lad os se, hvad Bakken Bærs har sat op. Midten her. Harbo får næsten lukket. Åh, Waldering ind til Dalton. Man kan altså ikke helt lægge den i. Nej, det er en svær vinkel. Kommer Kiffer News her. Det går i. Han lægger den i. Og man ikke, vi ser Adam Darbo træk tiden ud her. Tiden ud, ja, lige præcis. Og få det gjort til en et-possession kamp, så må sige. Ja, kamp er det vel ikke, men i hvert fald holde bolden ned til skuddet og løbe ud. Han skyder en træer her. Kommer rundt om screening, sender træerne afsted og rammer træer. Adam Darbo med største selvfølgelighed gør det til 85-58. Ja, de har altså været stærke på træerne i dag i Bakken, det må vi så også erkende. De har virkelig haft tur ind. Og så et forspring på hele 27 point. 27 plus 13, 44. Så får vi altså en tilskuer ind på banen her. Og han har sit helt eget heppekor med over i hjørnet af hallen. Han får et forsøg til at score fra midten, formentlig, ser det ud til. Ja. Skyder altså 60% fra træerne i dag, Bakken. Det er altså stærkt. 12 for 20.
Men når det så er sagt, så kan man vel også forvente lidt hårdere modstand, når vi kommer længere. Ja, klart, klart. Så er lige, at man skal ramme det her skud her. Skiv, den kort. Ja, bestemt. De møder jo enten Tel Aviv eller Charleroi her i næste runde. Hvor i, altså et returopgør, hvor der også er spænding. Tel Aviv vandt med 3 point i første kamp, og skal nu spille i Belgien her. Helt bestemt. Så det er altså også to virkelig, virkelig stærke hold, der, der ligger i vente der. Og måske vi lige skylder at nævne her, hvor der er et minuts penge ind til kampen i gang igen, at det her jo er første kvalifikationsrunde. Vi har jo yderligere den anden runde og tredje runde, ja, tredje runde, ja, som Bakken Bær skal igennem, hvis de altså vil med i Champions League, som de ja, var for, ikke sidste sæson, men sæsonen før det. Ja, præcis. Hvor vi vist roligt kan sige, at de ikke blev lavet mange chancer, og det er de heller ikke. Ej, det er altså nogle stærke mandskaber, der er med i de grupper der. Og, sidste sæson spillede Bakken Bærs jo bekendt også i Europa i FIBA Europe Cup, ja, hvor det jo anderledes gik noget bedre at komme ja, til, til semifinalen, semifinalen og var ja, ekstremt tæt på, ja, på den vel, her... var vel et par minutter fra finalen. Vanvittig finale, det der. Det helt vildt. Flot præstation i ja, sidste sæson. Avellino fra Italien blev altså lidt for stor en mundfuld inden og... Og spændende at se, hvad det bliver til i år. Ja, bestemt. I forhold til turneringen, kunne man forestille sig, at Bakken Bærs bevidst går efter Europe Cup, eller ja, jeg kommer tror, det til at... Jeg tror da helt sikkert, at de går efter at gøre det så godt som muligt i kvalifikationen til Champions League, men det bliver jo sindssygt svært. Ikke nok med, at de skal igennem enten Tel Aviv eller Charleroi i næste runde, men de skal altså også... så er der sådan en tredje runde, hvor der virker venter endnu større hold. Så vi har altså fået sat fjerde kvarter i gang her, efter lidt snak om europæiske muligheder til Bakken Bærs. De får ikke helt fat i den her Bakken Bærs. Jeg så ikke lige helt, hvem det var, der missede. Jeg tror, det var lidt en bagaflevering for Darbo, der kom over til det unge way, som prøvede at meget ekvilibristisk at hente den ud over sidelinjen, men... Han er altså en mand, der lynhurtigt kan opbygge popularitet. Ja, det vil sige. Det er en mand, der kan... Det er en mand, der kæmper for hver bold. Også selv lige foran med 27 point her. Og så får vi altså en fejl på Sylvester Berg. Noget han efterhånden har fået et par stykker af. Lidt... Ja... Hårdt dømt måske her på LaSalle. Eller i matchuppen med LaSalle, men... Når man er foran med 27 point, så har man overskud til at grine lidt og sådan nogle ting. Washington. Øj, han er kommet ud fra. Det var altså pænt dunk, han kom ned med her, men han kom altså uden for banen. Så til at spille i gang, Jamal Anderson, men man glemte at komme ind på banen igen. Sådan kan ja, det ja, gå. Salas. Det er altså sådan rigtig fint. De spiller noget zone her nu. Det var jo det, de lykkedes rigtig fint med i første kamp. Det er Leicester. Yes. Og får også stjålet bolden her. Connor Washington, der kommer lige så stille afsted, finder LaSalle. Og Jarius Holder forsøger at træerne rammer den. Slask. Så let kan det se ud. Ja. Selv for et underlejt hold i dag. Hvis man løber, så viser sig. Der kommer lop. Oha! Darbo til Ongway. Nu snakker vi om det med popularitet. Det der, det gør det jo ikke værre. Bestemt ikke. Washington med træer. Bang! Det er altså det her, han lykkedes rigtig godt med i Team 2 sidste sæson. Altså han rammer de her lange, dybe træer. Med rimelig gode procenter faktisk. Og nu har vi altså sådan lidt bytte købmanden på banen. Ja. De bytter lidt point, de to hold. Og lækkert move af værv her ellers. Glimrende bevægelse, men kan ikke helt kontrollere sit skud. Kommer altså over i den svage hånd og skal lægge den op. Det får vi lidt stemning inde i hallen her. Ja. Bakken Bærs fortjener det også efter den præstation, de har leveret, så har vi Sylvester Berg på gulvet igen. Endnu en gang en hård fejl mod ham. Det er en mand, der tager nogle hook. Det gør han. Her kommer han også ud og får et velfortjent hvil efter masse hårdt arbejde. Ja. Og ligner han... Ja. Det er også, det er også hans rolle, det er jo den her arbejdstest. Kommer Ungue her. Vi har sat spillet i gang, ja, igen. Carberry er også kommet på banen sammen med Darbo. Fuldstændig fri træer. Oh. Han var allerede på vej hjem, men rammer den altså desværre ikke.
Carberry, vi har set med et par lækre crossovers i løbet af kampen. Kommer der en mere her måske? Forsøger sig at bære bolden, bliver lige slået ud. Det er stærkt med lige Carberry. Han er altså også en sjov mand. Det er han bestemt. Vi snakkede tidligere om, at Darbo og Carberry ikke ligner hinanden. Det er meget, meget stor modsætninger. Måske også fint nok at have lidt af hvert. Lidt af hvert, ja. Holdkortet. For Carberry er jo altså en klassespiller, og der kommer endnu en dyb træer for Connor. Darbo fører bolden op. Kommer kigger altså sig lidt omkring. Lægger den lige så stille af. Dyb træer. Slask. Den er altså dyb, den der. Det er altså 1,5 meter bag træerne, han skyder der. Lad lige hånden hænge for at markere. Den den er i hele vejen. Og publikum nyder det. Bakken Bærs lader ikke til at skulle have noget problem med at runde de 100 point i dag. Nej, det virker opnåeligt. Så får vi altså David Christensen ind her. Det gør vi. Sammen med Ryan Martin. Udgår Darbo og Hayden Dalton. Er jeg den eneste, der kan se en vis sammenligning mellem Hayden Dalton og David Christensen? Crossbygning. Jeg tror godt, du kan få mig med på den vogn, ja. Det mangler et par kilo. Men bygningen, ja. Helt bestemt. Jeg tror faktisk også, David han er højere end Dalton er. Det tror jeg også, bestemt. Fin aflæring. Split lidt screening her. Holder igen. Og A1. Holder. David Christensen, der måler 209 centimeter. Det er en lang dreng. Det er en lang dreng. Og også en ung dreng fortsat. Ja, altså hvad er han? 20 år eller et eller andet? Og 203 centimeter til Hayden Dalton, så altså ja. en lille højdeforskel. Men David Christensen, født i 98, ja. Så er fyldt 20 år i år. Vi har efterhånden 6 minutter og 40 sekunder tilbage af kampen. Ja. Bakken Bærs fører med 92-67. Og har som bekendt den her 13-points-føring med fra den første kamp, så Carberry også kunne være større og et svært skud for Carberry, men ja, som du siger, et lækkert move. Fin screening af Thompson. Godt blok af David Christensen! Glimrende blok. Altså en af de ting, han kan bruge sin mange centimeter på. No way. Men turbo pass ned i David. 2 point. Og det er jo sådan noget, der kan være med til at skabe en spiller, at han kommer ind og får sig et glimrende blok i øvrigt. Ja. Altså, der er ikke noget, der bliver givet, der han får et glimrende blok og går så op og laver 2 point i den anden. Foran med 27 point, nu bare Bærs. Rammer ikke Salas med rebounden her. Ungway får lov til at være en del på bolden her, hvor Darbo har... Nej, det er en fin aflæring ellers. Nej, den får han ikke kontrolleret. Og så kommer Burnett. Kan en fejl. Ligner et udmærket forsvarsspiller, Morten Salas, men får altså også lige lidt af hånden på Burnett. Det ser sådan ud. Som efterhånden ser mere og mere resonerende ud. Ja. Måske også må man erkende, at han er oppe mod overmagten i dag. Det må vi sige. Han er altså sådan oppe på 12 point indtil videre. Så det er alligevel en vis forskel til det, han leverede den anden dag, men vi har vel også fået at se i dag, hvad det betyder at spille på hjemmebane, de her europæiske gamle. Specielt når man kommer videre i turneringen. Ja, vi så altså de her runs der, som Leicester kom med i første kamp, det har jo simpelthen ikke været tilfældet her i dag. Og det handler meget om det der med at være tilpas på banen og altid lige kunne sætte en prop i, når vandet løber ud. Så, og det har bakken altså været god til i dag. Kommer David her. Ej, nu Tom. Salas ind til David. Bevæger bolden godt, de bare værste der er på banen, selvom Martin får en hånd i hovedet her til sit 3-points-forsøg og rammer heller ikke. Men de bevarer bolden. Bakken Bærs. 5 minutter tilbage af opgøret. Så vi her elevatorspillet, som jeg ikke. 5 sekunder. Så får altså ikke spillet bolden ind i tide her. Leicester får dermed bolden på sine hænder.
Lassell og Burnett får ansvaret for at sætte angreb sammen. Anderson kommer op på toppen, sender videre Thompson, til... Andy Thompson rammer altså ikke. Han får puffet bolden ud på net. Den vil han gerne skyde den der, men får den altså ud til Anderson igen. Og der rammer han. Ja, de får da pyntet lidt på, på resultatet her til sidst. Det gør de, og det er jo også en af de ting, vi så i, i den første kamp. Ja. At Bakkenbergs mister lidt koncentration til sidst, der, hvor vi også ser... Og spiller over, altså heller ikke med... kommer afsted. Og ny træer. Endnu en træer her. Monique Steffen Wick snart overvejer en pause. Slår ud med armene og spiller lidt ud på David Christensen, som ikke kommer tæt nok på sin mand. Nej. Og så fik vi lige pludselig reduceret forspringet til, 19 point, uden at vi skal åbne nogen form på spænding her. Så var vi altså op omkring de 30 point, og så hurtigt kan det jo som bekendt gå i basket. Leicester har bare ladt bakken slippe for langt væk til at det kan nå at blive spændende. Og der er jo altså i det, ser vi også bare klasseforskellen på de to mandskaber. Det er... I dag har det i hvert fald været tydeligt, at bakken, når de spiller bedst, så er de altså et par klasser bedre end Leicester er. Går ikke i. Nu bliver der løbet her. Barbary. Det er vel også en af de ting, vi ikke har set her så meget i anden halvleg. Ja, altså at de er bange værd, så kommer ud og løbe. De gjorde det meget i første halvleg, har måske holdt lidt igen i anden halvleg. De vil måske gerne lige passe lidt på kræfterne. De har selv en kamp inden for meget, meget kort tid igen mod, enten mod Tel Aviv eller Charleroi, så Tel Aviv, der jo vandt det første opgør med 3 point på udebane. 76-73, så der er for alvor spænding i det opgør. Og så går der ikke længe, før Bakken Bears kan sætte sig tilbage og finde ud af, hvem det er, de skal møde. Lad de andre ordne det, og så forberede sig til næste rundes opgør. Får Dalton bolden her igen. Skyder han den her, den kunne man da få på at skyde. En lang træer, måske den også skæv. Lige lidt skæv. Det er ramt lidt af Kiefer Dews, det er svært at se. Men ikke desto mindre at gå den forbi. Ja, så fik jeg jo sagt for godt og vel 10 minutter siden, at Bakken Bears jo sagtens nåede 100 point. Der er ikke sket så meget siden. Men altså, hvis de bliver ved med at holde det her scoringstempo, så... Ja, så får de svært ved at nå det. Så vil de svært ved at nå det. Selvom der jo kun er 4 point op nu. 96, 75 til Bakken Bears. Må ikke de når det her. Men hvis vi skal prøve at sætte et power på gæsternes præstation i dag, så får du æren af det. Ja, der gik ikke lang tid fra det ligesom... Filmen knækkede, og så har de jo aldrig rigtig kunne komme op igen. Og de har selvfølgelig prøvet at komme tilbage igen, men det har været en svær opgave også, når man er op mod mandskab, som både på papiret og spilmæssigt også har gjort det bedre. Ja, for det har vel ikke været til at se i dag, at Bakken Bears består af et hold med mange nye spillere? Nej, de virker egentlig til at være en rigtig solid enhed. Og det er så også blevet udslagsgivende på scorebordet. Ja, det må man sige. Så altså, lad os nu se her deres videre færd i Champions League-kvalen. Det bliver spændende i næste runde, om de kan klare den. Det bliver selvfølgelig utrolig svært. Han brænder altså alle 3 straffekast. Så får han 3 i stedet for. Og så fik han taget avance. Men det er jo utrolig svært, når man i forvejen er bagud med 13 point, og så kommer man bagud med 10-15 point, og så skulle holde humøret op og troen på det i live, så det er sgu svært for dem. Men de har spillet fint her i fjerde kvartal, synes jeg, så helt ydmyget synes jeg heller ikke, de er blevet. Carberry med 4 sekunder her. Svært skud. Og nu nævnte du lige kort, at Bakken Bears jo altså går videre med det her resultat til anden runde, kvalifikationsrunde i Champions League. En kamp, man jo også kan se, uanset hvem det bliver på fanseat. Det kan man i hvert fald. Og om det bliver os eller nogen andre, der skal komme til kampen, det ved vi ikke endnu. Vi håber, at det bliver os. Det håber vi bliver os. Det har været en glimrende oplevelse. Og
om ikke andet, så kan den i hvert fald findes inde på fanset, både udekamp og hjemmekamp. Og så har vi altså blot 2 minutter tilbage af kampen. Og Bakken Bears stadig på 96. Vi er stadig på 96. Så jeg ikke fik lovet der noget. Det klassiske kommentator jinx der, det lever endnu. Det lever i bedste velgående. Åh, oh, Kif Juice! Lille stare down. Ja. Til Vesterånd, men heller ikke større skrald end at nej. At Sylvesterånd nok kan ryste den af sig. Han overlever nok. Men nej, de virker til at være en rigtig god enhed, Bakken her, og nærmest uanset hvilken kæde de kører med. Der bliver en usportslig på Giffy Dews her. Okay, eller hvad? Teknisk fejl, eller? Tror jeg. Nej, det bliver en usportslig fejl, det er du helt ret i. Jeg så simpelthen ikke, hvad der skete. Nej, det må også være svaret skyldig. Men det var altså ham og Sylvester Berg, der løber på midten af banen. Sylvester Berg ryster lidt på hovedet af Giffy Dews. Ja. Jeg virker ikke til at være super tilfreds med det, der skete. Jeg tror måske, at det har været et screeningsspil, eller... Kiefer Dews forsøger at forklare dommeren. Han gjorde også ikke noget galt her, men... men dommeren ikke mindre, dommeren køber den ikke rigtigt. Dommeren har da set et eller andet, der ikke var i orden i hvert fald. Så Vesterberg her. Rammer det. Rammer andet. Kiefer Dews får også lige et par med for vejen fra trænerbænken. Og så helt ud i hovedet på Sylvester Berg igen, og svært indspil, som... Et bankbold. Ender med en bankbold, ja. Kommer også indspil til David her. Ja, David Christensen, som er kommet på banen igen efter... Får vi svinge her til Sylvester. Fin aflevering ind til de to EBA-drenge her. De kender hinanden. De kender hinanden. Og så kom de altså Dews igen her. 99 point nu, hvor Kiefer Dews scorer 2 point. Ja, må ikke vi når de 100. Og så skal vi have en scoring. Må ikke vi når de 100. Publikum rejser sig op. Så. De har altså fået noget for pengene i dag. Det må man sige. Masser af point. Flot spil. Samtømret af Bakken Bears, og det lover godt for sæsonen. Får altså ikke ramt skuddet. Får en fejl til Morten Thaler, som rækker hånden op og tager den på sig. Det giver altså straffekast nu, hvor Bakken Bears er kommet i holdfejl. 2 straffekast til nummer 8, Jamal Andersen. Jeg synes du godt, han kan være sin indsatskendt i dag. Ja, han er vel en af de navne, vi har nævnt en del. Burnett har også snedet sig op på 14 point, og så har vi næsten glemt Jerry Solder. 17 point 17 har point. Han lavet. Også ganske solidt, og faktisk topscorer i kamp. Ja. Fordi Bakken Bears har delt deres point på så mange spillere. 3 spillere med 14 point. Ryan Evans, Darko Jukic og Ongwae, som har lavet 14 point, og ellers, ja, som vi har været inde på, en rigtig god produktion hele vejen rundt. Ja, ja, præcis. Og de får også en velfortjent hyldest nu fra publikum her i Vejlebrugsforhallen. Carberry. Åh, han vil gerne ind og smide crossovers nu. Dribler rundt. Får vi 100? Vi får 100 point. Vi får 100 point. 101, 82, Bakken Bears. Og der får den næste stil. Ja, hvor bolden er på vej ud til os. Men ja, der var vel egentlig aldrig rigtig tvivl om resultatet. Ej, her. Nej, det var der egentlig ikke. Det har været den professionelle indsats for Bakken, synes jeg. De koncentreret meget vejen i hvert fald. Mister kontrol med kampen, selvom de er langt foran. Det er også noget, de skal bruge til de næste kampe. Ja, for vi skal gå over og kigge lidt fremad, så er det jo ikke nogen hemmelighed, at Bakken Bears jo nok er et af de bedre hold i den danske liga. Så sådan nogle prøvelser her kommer de formentlig meget. Også ud. Oj, stærkt som en slærke. Glimrende spil. Reverse dunk. Alley-oop. Carberry med alley-oop. Ja, så stærkt det der. Thomas Lærke, som vi har publikum med. Kiefer Dews. Godt spil. Han er klar kontakten. Ud af kontrol. David Christensen er ikke helt tilfreds med det, han ser der for Kiefer Dews, men ikke desto mindre. Han virker lidt aggressiv her i slutningen af kampen. Han er ikke helt tilfreds, nej. Får 2 straffekast, ikke desto mindre. Får også et par enkelte, eller 2.
Kurup til Kiefer Dyr, ja. som gør, hvad han kan. Kan han sænke det andet også her? 12 sekunder igen, og vi får formentlig bare Carberry til at drible tiden ud. Ja, lige det præcis. I bedste basketball-manér slutter kampen altså her. Kiefer Dyr selvfølgelig lige aggressiv spillestil. Ja, bakken værs videre. Bakken værs videre til 18. runde af kvalifikationen til Champions League. Vinder sammenlagt med 32 point. Det bliver til en sejr på 103-84 i dag her på hjemmebane. 95-77 på udebane. Ja. Og ja, ganske overbevisende. Der er ikke. Men et eller andet sted også forventeligt. Der er ikke så meget at sige til det her. De viste, at de var en klasse bedre. Så ja, de gav publikum noget på pengene og kørte den sikkert hjem. Mads, vi skal have rundet af for i dag. Ja. Det har en fornøjelse at kommentere kampen da. I dag. I lige måde da. Vi er tilbage med meget mere basket i løbet af sæsonen. Ja, det må man sige. Alle Bakkenbergs hjemmekampe kan ses på fansite, hvad end det er os eller andre, der kommenterer den. Så tillykke til Bakkenberg, som altså går videre til anden runde i Champions League-kvalifikationen. Det skal være spændende at se, hvordan de klarer det. Det bliver videre rigtig i sæsonen. Men ja, tak for i dag, Jonas. Tak for i dag. Det betyder, at vi vil til dagens kamp. Vi er alle